tanken om at hjælpe folk til at få et helt liv, jeg lige vil sige. Altså det her med at få et liv efter sporten, synes vi, det i sig selv synes vi var super, super interessant. Og så ligger det ikke fjern fra os at gå ind i noget, som har med sporten at gøre. Jysk har i rigtig, rigtig mange år været hovedsponsor på handicapidræt, og senere også inden for håndbold og fodbold. Derudover så ser vi, at sportsfolk har nogle kvaliteter, som passer rigtig godt ind i jysk-kulturen og i jyskes DNA, og det, som vi også lægger vægt på i forhold til vores medarbejdere. Vinderinstinktet, resultatorienteretheden, det her med at gå efter bolden, gå efter, at vi skal nå noget, og vi skal blive bedre. Det kan godt være, at vi nåede målet, men så sætter vi os et nyt, og dermed også på den måde bliver bedre. Samtidig med det den her vedholdenhed, at man giver ikke op, bare fordi det bliver lidt bøvlet. Man er godt klar over, at vi lykkes ikke alene, men at vi kan rent faktisk bruge hinanden, og så få et endnu bedre resultat. Og så tror jeg, at den sidste del er strukturen. Altså det her med, at man er vant til at planlægge, man er vant til at have sin dag i struktur, for at kan få tingene til at hænge sammen. Det passer rigtig godt ind i mange jobs i Jysk i hvert fald.